Hvor er toilettet? Jeg tror, det bliver en speciel oplevelse. Det er lidt mere intimt. Det er lidt... Hvad foregår der derovre? Jeg varmer op. Jeg laver nogle armbøjninger og lidt øvelser. Jeg synes ikke, jeg har plads til at arbejde. Jeg tror faktisk, jeg bliver mere nervøs af at være sådan alene. Jeg kan meget bedre lide, at alle sammen laver alt muligt, og vi står her og er træls. Og hvis du spiser lige en show, så går det bare galt. Så det gør vi ikke. Spiser ikke noget. Drikker heller ikke noget. Hey, jeg skal bruge det toilet der. Det kommer an på, hvad du skal. Nummer 1 eller nummer 2? Jeg vil bare gerne have noget vand i på. Jeg har tit fået at vide, at folk har burde lave sådan en her tutorial, men der, men der er jo ikke så meget at gøre, jo. Ikke for mange ingredienser. Det er altid lidt spændende, når vi er på vej derind. Og så forsvinder alle nerverne og alt, når vi går op på scenen. Men jeg tror, vi alle sammen glæder os. Ja, det er jo rigtigt. Mit hjerte klubber, jeg ved, du ikke føler det samme.